Ja, gør vi et spørgsmål. Ja. Helt ud højre, Andreas. Og så skyd allerede. Ned mod der, hvor de er. Gå. Den ene er i hvert fald død. Ja, hvor mange er der? Jeg ved det ikke. Det er inde i nogle to rum. Ja. Der er mere inde. Du er bare kommet. Ja, vi har død, vi har død. Jamen, han er død, Nivar. Ja, ja. Kom, kom. Granat! Granat! Er du klar? Og den der? Ja, vi skal lige se, om der er nogen. Sindssygt, mand. Kan jeg se dem? Er det lige to ringe? Er det lige to ringe? Skal jeg lukke på den side? Nej, det skal du i hvert fald ikke. Der er en nede bag den der trappe. Ja, hvad? Ja, jeg kan se, hvad du siger. Hvad står lige i kanten her? Der er mange. Ja, der er en på den der betontrappe. Ja, lige i kanten, lige i kanten med åbningen. Ja. Vi har to kontorer. Simon, vi er inde i anden rum ved skuret. Anden rum ved skuret. Kan du se dem? Prøv at gå tilbage. Han sigter. Jeg håber på at ramme igennem. Okay. Han er død! Ham nede bag beton! Trappen, han er død! Der er frit herop! Der er frit! Andreas, er du stadig i live? Kunne du se nogen? Jeg ved, hvor jeg er. Jeg sidder lige til venstre, jeg sidder lige der. Hvad er det? Hvorhenne? Inde i døren, og så sidder der en lige ved venstre på døren. Hvor? Lige i døren. Skyder de mod os? Ja, han sidder lige i døren. Skyder han herhen? Nej. Men ved jeg. Og der er en til nede bag murvæggen. Betonvæggen. Skyd ind i døren, der på den side. Ja, der er en død nede bag betonvæggen. Lige døren. Pas på, der bliver lys herinde. Hvor er det?
De er i døren ved Volvoen. Okay. Ja. Er det det eneste? Ja, ja. Jeg kan ikke se nogen hen ved betonvæggen lige nu. Er du klar? Hvor er det? Er det stadig døren? Er det døren det her? Nej. Bag Volvoen. Og bag Volvoen. Bag Vol. Bare hold dig ned. Indtil de kigger frem, så får de lige, altså lige sådan en havle. Lys en rød. Hvad er det, de sidder udenfor? Jeg tror ikke, jeg er ham. Ja, han er stadig i døren! Der er stadig manden med rød dør! Ja, men den må du ikke bruge indenfor, så. Det fik jeg at vide sidst, jeg var måtte. Ja, hvornår har du set døren? Det var i uge. Der er en med Remy. Jeg kan ikke det. Okay, så er det nye af det der. Han er inde i en rød dør. Kan du tage ham? Kan du tage ham? Har vi en rød dør? Der er inde i en rød dør. Han er der ikke. Skyder han noget? Jeg kan ikke se en skid. Nej. Hvad fanden er det, vi bliver skudt fra? Det er inde i døren, det er inde i døren! Inde i døren stadig! Er det derinde? Han står bag min dør, væk derinde. Simon, der er en bag den røde dør ved Volvoen. Er det ham, der skyder nu? Jeg kan se, om jeg kan se sådan et lille stykke af sprækken, hvor han står. Jeg kan se hans hoved nu. Hvor fanden kan du se hans hoved? Kom herovre. Bare kom. Her, det længe. Ind i døren. Der er der en væg jo. Lige bag den står han forude. Ah, han står bag spånpladevæggen ind i rummet. Der, ja. Han lader op. Ind i den mørke gang, Johan. Vi er nede ved Volvoen. Bare skyd. Go! Vi har en af vores længere frem. Der. Er der nogen der? Jeg kan se en, han løber ude i græsset, han går hen. Jeg tager på den. Uden værk, jeg bager. Er du klar til at rykke? Sådan nu. Simon, kan du kaste noget lys ind i tunnelen? Uden bånd herinde! Roligt! Roligt! Uden bånd! Hvor er det stadig, Jonas? Vel, er det der? Vi er indenfor, nede ved den der kæmpe generator, der er der. Der fik jeg lige to sådan der. Ah, der! En bag dækning! Spawnplader længere fremme! Udenfor! Jeg vil lige at skyde om den fanden om der. Ja. Den er lige på fælde. Der er en der. Er der en dernede? Er der en inde i Hvad er det lige herude? Ja, bag dækning. Klokken 1, ja. Han sidder, vi kan se bag dækning. Der er her ved der. Ja. Okay.
Dernede bagved. Jeg har ramt. Der er en til. Der er en til. Skide godt ramt det der, mand. Der er en lige foran! Foran spåndpladedækningen, der er vinkelret! Ah, jeg er død! Så er der ikke mere af det.